Det har været vigtigt for mig, at naturen kom frem som en stemme. At det ikke bare var den menneskelige fortælling. At det ikke som i 90% af alle Hollywood-film altid er det action-præget, ikke? At når helten har vundet, og byen står i brand, så kommer rulleteksterne. Altså min bog starter ligesom der, hvor ilden skal slukkes, efter helten har været der, ikke? Altså det er alle de her sår, der er, og de sår sidder i høj grad også i naturen, i træerne og i dyrene. Og det er jo det, som man kan lære af Tjernobyl, det er at begynde at få blik for, hvad sker der faktisk med verden, når vi mennesker agerer, ikke? Hvad sker der, når vi pumper tonsvis af plastik ud i verdenshavene? Hvad sker der, når Amazonas-skoven brænder, ikke? Altså, hvad er det for et traume, som verden får? Da jeg var barn, der var det sådan, at naturen, det var et sted, der var derude, og det var ligesom, der kunne vi altid gå ud, og vi kunne altid fælde en skov mere, eller der var altid plads til noget. Men sådan er det ikke længere. Tjernobyl-ulykken, der blev alting på et splitsekund jo simpelthen gennemstrømmet af en forurening, der var menneskeskabt. Og det var helt ned på molekyleniveau. Og jeg ser i høj grad Tjernobyl som et sindbillede på den situation, som vi står i som mennesker i dag. Det her med, at vores uforstand over for naturen. Da jeg begyndte at skrive, der oplevede jeg i høj grad, at det var et emne, der var blevet lidt glemt. Jeg kan huske det fra, da jeg var barn. Det var et af de her øjeblikke, som virkelig har brændt sig ind i min erindring. Det her med, at de her meget uhyggelige billeder, der var i fjernsynet, og de voksnes reaktion, og det her med, at børnene ikke måtte lege uden, når det var regnvejr og sådan noget. Kom. Jeg ser hovedpersonen, den her mand, som en tavs person. Han er ikke en mand, der taler ret meget ellers, så han er ikke en mand, der har været vant til at sætte ord på sine følelser. Og det han betaler den prostituerede for, det er jo simpelthen, at han får lov til at levere sin fortælling. De sidder over for hinanden den her nat og taler sammen. Og barnet bliver en slags midlertidig, hvad skal man sige, helle eller hjem i verden, ja. Hvor de kan have den her samtale sammen om de her frygtelige ting, der er sket. Undervejs i den her ene tale, der begynder det jo så at blive til en samtale. Fordi at han får noget ud af også at høre om hende. Altså der er noget livsbekræftende i at høre om hendes fortælling også. Hvordan hun er endt på den her bar. Og der er jo, altså det de har til fælles er jo også en erfaring af en ungdom, der lå i Sovjetunionen, som ikke findes længere. Det er jo det her samfundsopbrud, der også bliver italesat i de små livsfortællinger. De fik en time og en kuffert, siger hun. Kun de vigtigste ting må de tage med. Personlige papirer og kontanter. Så blev hun og naboerne samlet. Kontrollører, alle unge mennesker, hun ikke kendte, hun ikke havde set før der på egnen. Strålende og livlige ansigter, sagde hun. Men kattene måtte hun efterlade. Hun satte mad frem i skålen, tog det råhvide sjal. Det kunne blive koldt til aften, hvis nu det blev sent. Skønlitteraturen kan dykke ned i de nære fortællinger. Politikerne, de taler om politik, og forskerne taler om tal, og medierne, de taler om de store breaking news og sådan noget. Men det skønlitteraturen er, det er et rum for empati og fordybelse. Så min bog handler i høj grad også om den lille mand. Hovedpersonen er ikke en stor helt, og der er ikke alle mulige eksplosioner og ramachan og billige effekter. Det handler i høj grad om det nærvær og det liv, som han har, og som er blevet gjort umuligt af den ulykke, der skete, ikke?